for nogle ting, som jeg tror vil gøre mig til en af Danmarks rigeste mænd. Det første, jeg vil dele med jer, er en øl-and. Lad mig forklare, hvordan den virker. Jo, sådan her. Det her, det er så en and. Og denne and, der vil man have en lille beholder med sod, og så en ganske lille et reb, som føres op i rektum på anden. Det er det mest smertefulde ved hele processen, så tag det roligt, det bliver bedre. Soden arbejder sig igennem anden og kommer ud af næbet, og hvis man holder hvis det så drypper der nærmest øl ud af næbet på fuglen i en længde på cirka 10 cm. Det opfanges så i en 11 meter høj fes, som jeg her har balanceret på en trekant. Hvis den er ved at vælte, så er mit bedste tip, tag et flyt, 60 meter langt, og lad det støtte fessen. Bare en lille idé, jeg har flere, hvor de kommer fra. Hvad med denne her for eksempel? Super frisk, synes manden at tænke. Han siger det endog. Han har nemlig gjort det, at han har lyst til at danse, og derfor har jeg opfundet en jukebox, der virker på sko. Han tager sine sko af, og ned i skobeholderen, som i det her tilfælde er lavet af plast. Dampene fra de skoene kommer op gennem hanen og drypper ned i denne mands pibe, og han inhalerer så skudsaft ind i denne kasse, som står på en varmeplade. Så varmer man, og dampen vil så trænge ud, og fuld tryk på. Dampene giver så musik. I det her tilfælde er det Nina Hagen. Bare en lille ting også. Her er også en god ting. Et Eskimo-overlevelseskit. Altså en pakke med Eskimo-ting. Her har jeg en eldrevet kikkert med ledning. Pas på. El. Lille ting. Så kan man se op til 40 kilometer. Her ved siden af, der har jeg så vist, hvad der ellers er i pakken. Der er en anorak i 3D i størrelseforholdet 1:4. Og det sidste, men slet ikke mindst, en kajak. Denne kajak er lavet af kobber, så hold lidt afstand, har jeg skrevet herovre. Pas på den. Og den har jeg så, bare for at illustrere, hvad man kan med den, balancere den på en hel pyramide af æbler. Den sidste opfindelse, som jeg vil vise, det er noget, vi skal passe lidt på. Det er nemlig bier. En bistade heroppe. Jeg har skrevet alarm, alarm, pas på, bistade. Det er nogle bier, der placerer dem på campingvogne og kører campingvognen ind i villakvartererne. Man kan kende campingvognen på, for det første bistaden, for det andet så har de deres trailerkrog hængende midt på døren og trækker denne vej. Hvad gør man? Der er min opfindelse en bistademagnet, som suger bistadet hen, og så kan man så kaste ned i en stor kopperstøvle, hvor jeg har lavet en lille lem i hælen, hun åbner, og så placerer man så bistadet i denne pose, lukker den med en sløjfe og smider den ud. Og den her bakke, jeg har lavet, hvor campingvognen står på, det er Montparnasse. Det er noget af det værste, jeg ved. Når Montparnasse-alarmen går i gang. Det. Godt, men lad os se, hvordan det egentlig står til med rekordforsøget og flødebollespisningen.